Vi skal prøve at se på opgave 2722 fra Adams kalkulus. I den ser man på en sammenhæng mellem hvor meget væske der kan flyde igennem et rør eller et flow, kan man vælge at kalde det. Det er den her størrelse F, og hvor stor radius er på røret. Det er størrelsen R herover. Godt. Opgaven er så, hvor meget radius skal øges, for at flowet igennem røret øges med 10%. Og det kan vi jo prøve at se nærmere på. En måde at gøre det på, det er at prøve at se på de afledte af den her funktion, og så se, jamen, hvordan opfører den sig. Så vi starter med at bestemme F mærke. Og vi kan også skrive, at det eksplicit er med hensyn til R. Hvor vi så har konstanten, den får bare lov til at blive stående. Når vi differentierer R i fjerde, så tager vi firetallet ned foran, og så, ja, og så bliver den opløftet i tredje. Og det, der så kunne være interessant at finde ud af, det er, hvornår ja, det er vores funktion til at starte med, og det er vores ændring. Og det man så gerne vil have, det er, at den her afledte det her, det er bare hvor hurtigt funktionen ændrer sig omkring det punkt, vi starter med at være. Og så kan vi så gange en aktuel ændring på. Det er, der står hernede. Det er sådan en uendelig lille ændring, mens det her, det er det stykke, vi prøver at gå ud. Og der vil vi så gerne have, at den her størrelse kommer til at være 10% af f. Og det kan vi også skrive lidt anderledes, nemlig 0,1 gange f. Og så kan jeg prøve at indsætte de ting, vi skal have fat i, og så kan vi finde ud af, hvad skal r være, for at det her hænger sammen. Den afledte af f med hensyn til r, det var den, jeg havde bestemt herover. Det var k. 4 r i tredje. Så det var parentesen, og så mangler vi den her delta r. Skal så være lige med. Og så det, vi kommer til at have til at stå herover, nemlig 0,1 gange med f, det er den her k r i fjerde. Er opløftet i fjerde. Og så kan jeg prøve at se, jamen, hvor meget af det her går egentlig ud med hinanden. Vi har en konstant på begge sider. Det falder ud med hinanden. Vi har R i tredje. Og vi har R i tredje, eller R i fjerde herovre, så det går også ud med hinanden. Det er måske bedre at skrive det sådan her. Og så det, vi har tilbage, det er at 4 delta R skal være lige med 0,1 gange r. Og så kan vi så prøve at se om vi kan få isoleret et eller andet i den her, det her udtryk. Og noget af det, vi kan isolere, det er delta r delt med r. Altså den relative ændring af radius, hvor stor den skal være. Det må så være den her 0,1 delt med 4. Eller en værdi på 0,025. Og det betyder så, at radius skal øges med 100 for at få det procent, altså 2,5%, for at vi får den her øgning, eller øget flow igennem røret på 10%.